alle sammen. Jeg er sammen med min ven. Vi er i skolen. Slap af, jeg sender den. Wallah. Jeg sender FIFA. Som I kan se, tror jeg. Ja. Jeg har også lovet jer, at Det er det bedste spil. så er det den her. 78 beboede danske øer. No shit. Jeg er død! Nej, det var ikke Malva. Du må gøre det fint. Jeg gav. Og Galaxy Hunter. Præcis.